Det telt, jeg står foran her, det er vores Ambassador Dawn. Ambassador Dawn, det er et helt standard A-målstelt, som er 2,5 meter i dybden. Så her får man et rigtig fint telt. Hvis man lige er to personer eller en lille familie, jamen, så er et Ambassador måske det perfekte telt. Ambassador-teltet, det her er jo lavet i de velkendte Isabella-materialer. Det vil sige, at vi har vores akryl her, som er, og akrylen er det her materiale her, som ikke falmer og som kan ånde. Fiberne her, det er faktisk lidt ligesom en tøjfiber, så luften kan gå ind og ud, så det vil sige, at indeklimaet i teltet her er også super fint. Taget er coated 3 gange, så kvaliteten er i top på et produkt som det her. Og Ambassadoren, den kan du sagtens bruge, om det er en weekendtur, om det er en ferietur, hvor du er afsted en uge eller 14 dage, eller måske et sæsontelt, hvor du ligger fra marts til oktober. Jamen, der kan Ambassadoren sagtens bruges. Det kan den sagtens holde til. Man vælger jo 3 forskellige typer stænger, kan man vælge imellem til Ambassadoren. Du kan enten få vores almindelige Sinox stænger, du kan få de mega Sinox eller mega stålstænger, eller også kan du få de lette carbonstænger. Så Ambassadoren, som jeg står foran her, rigtig, rigtig fint telt, 2,5 meter i dybden.